Men hej Signe! Hej Joakim! Vad roligt! Ja, har heldigvis meget stille her på caféen i dag. Jeg mener, vad roligt at se dig! Nå, ja. Tak i lige måde. Ja, du mener tak detsamma. Ja, lige præcis. Du, Joakim, skal du ikke også spise frokost? Nej, jeg åt frokost tidigt i morse. Hvad så? Hvad har du gang i? Gang i? Ja, har du gang i nogle spændende projekter for tiden? Ja, jeg har en masse rolige projekter. Joakim, det der projekt, du ved, som vi har talt om flere gange, og som Linda også gerne vil være med i, har du stadig lyst til det? Ja, jättegärna. Jeg skal bare bolle lidt med henne først, så får vi se, hvor det bliver. Hold da kæft. Du er ellers hurtig, hva'? Vad säger du? Ska jag hålla käften? Nej, men jag menar ju, vi måste ju bara planera det här ordentligt först. Okej, okay. Men ska jag stadig vara med i projektet så eller vad? Självklart, det var ju din idé. Konstigt att du frågar så. Ja, vi kan ju försöka få det klart innan semestern i alla fall. Jag vill inte konstig. Och semestern är ju snart slut. Det kan vi jo ikke nå, Joakim. Jo da, Linda, hun er snab som bliksten. Det bliver jättekul. Jeg tror, det hele er ved at gå i kage. Kaka. Og kaffe, tak.